sove lidt. Jeg skal sprøjte et eller andet i hovedet på mig. Hvad? Vi skal sprøjte et eller andet i hovedet på mig. Det gør vi heller. Jeg kan ikke sprøjte noget i hovedet på mig, okay? Det må være ikke varmt. Hvad er det, du har? Hvad er det? Jeg tænkte, du altså fået en hånd eller sådan et eller andet. Vil du vende om? Her. Hvad fanden er det? Det der røde, Det er helt rødt. Vil du se det? Ja. Du har også noget rødt noget der, Patrick. Nu være. Din arm. Patrick. Det ved jeg godt. Nu være, lad mig nu bare sove for helvede. Det er pisse træt. Så stræk op, så kan du hen. Nu er jeg snart nu være. Patrick, du tager ikke dynen endnu. Nu er det Jonas for helvede. Giv mig min dyne. Hvad? Vil du ikke sove med mig? Nej, giv mig min dyne. Hvorfor vil du ikke sove med mig, Patrick? Giv mig min dyne. Jonas. Jonas, lad nu være. Lad nu være, Jonas. Lad nu fucking sove. Patrick, jeg vil bare sove sammen med dig. Jeg vil ikke sove med dig. Jeg kan ikke sove med mig. Så går jeg bare ud af din seng igen. Så skal du nok regne med, at du vågner med noget barberskum. Nej. Jo. Nej. Jo. Nu bare sove. Men du skal nok få at sove. Så du det? Så du, hvad jeg lige gjorde til ham? Så det? Jeg gjorde det. Lad mig nu bare sove for helvede. Lad være for helvede. Ej, lad være. Det er lige hemmeligt. Lad være for helvede, jeg fucking sove. Jeg rører dig ikke. To skridt frem og 2 skridt tilbage. Instrument. Ved du hvad? Ja. Jeg har ikke engang læst. De der hundemennesker der. De må bare slet ikke få lov til at sove så langt. Nu vær for helvede, Jonas. Jeg vil fucking bare sove. Hey. Må ikke bare sove? Lad nu for helvede ikke i min seng. Hvad? Vær, lad nu sove. Også dig i morgen. Hvad har vi nu gjort dig? Lad nu bare sove. Hvad har vi gjort ham mig? Lad nu sove for helvede. Var det en lille smil, jeg så der? Nej. Bare sove. Han vil bare sove.